som da lynet, hver gang han kigger på mig. Jeg synes om synet, og det han vækker hos mig. Her har vi gået og overset hinanden, følt sig for små. Nu har jeg fundet manden. Hun gør mig svimle, og jeg er ude af flippen. Den syvende himmel, ret ud for næsetippen. Hvad har jeg talt om? Hvad har jeg haft at sige? Han er forvirret, så jeg tager godt af tid. Hvor skal vi sove i nat? Jeg er helt fortrolig, du, men Hvor skal vi sove i nat? ja, det hvor vi kan tage hen. Hvis du vil lege, tag fat. Lad os få det på det rene, at jeg bor alene. Kan du svare mig for dig? Hvor skal vi sove i nat? Jeg kom nu med mig hjem, Hvor skal vi sove i nat? lad være at spørge hvorfor. Hvis du vil lege, tag fat. Så må du følge den chance, der er for romance lige for næsen af dig. Det er utroligt, hvad jeg kan stå og sige. Er han urolig og tænker sikken pige? Har han fortrudt nu? Nej, jeg må ikke tøve. Er det mon slut nu?